Den store forskel på kvalitetskameraer og de billige vildkameraer er i at lyse fuldstændig usyn for vildtet. Noget af det, man gør her, det er, at man presser ikke dioden, så at den brænder ud så hurtigt. Så i den sidste ende er man faktisk også op med at have et billigere kamera i længden, på grund af at man ikke skal skifte batterier så ofte. Og der er selvfølgelig også igen, den kan tåle det danske vejr. Det vil sige, at der sker ikke noget i frostvejr. Man kan stadigvæk komme ud og få sine billeder. Der er vel ikke noget mere irriterende, når man kommer ud i skoven, eller hvor man nu har sit kamera til at stå, at der ikke er billeder på, fordi den render tør for strøm. Igen, serien af Boligguards kamera her, som 550'eren her med 12 megapixel, er nogle af de mest testvindende, der er på markedet. Kameraet kan sende beskeder, enten til din mobiltelefon eller til din e-mail. Det har selvfølgelig også mulighed for at optage video, så får du så en besked. Kigger vi på kameraet, så ser man tydeligt, at det er af god kvalitet. Det er i bunden her forseglet med gummipakninger omkring her, og det er selvfølgelig også bagpå. Og linseglasset, som sidder her foran, ja, det er faktisk i rigtig glas, for at sikre, at man får optimal lysindfald. Og vi har så selvfølgelig også en ekstern antenne på her, så man får optimal mulighed for dækning med mobilen. Åbner vi igen i bunden her, så kan vi se, at vi har plads til SD-kort og SIM-kort. Og der er selvfølgelig igen plads til 8 batterier her, så man har mulighed for at have en lang optagetid. Udover det, så er det utroligt nemt at sætte op. Der er et program, der følger med til din computer. Og selvfølgelig udvikler vi dansk brugsanvisning og danske videoguides. Så god fornøjelse med det.